Så er det 9. juli, koordineret arme og fødder, som hedder midterblokering, dobbeltslag. Lige når foden lander hånden, dobbeltslag. Derfra baglæns. Lige når foden lander, dobbeltslag. Lige når foden lander, blok og dobbeltslag. Der er 10 gange frem og 10 gange tilbage til den ene side, og 10 gange frem og 10 gange tilbage på den anden side. Ses i morgen.